Mams består af fire rigtige dansepiger. Og vi to, vi har kendt hinanden i 5 år. Og vi har kendt hinanden i 5 år. Og så har vi kendt hinanden siden 0-2. Vi bor mellem Lømby og Torpe. Michelle drømmer om at blive stor filmstjerne, hvorimod Stina hellere vil være noget helt andet, nemlig skuespiller. Marie-Louise vil gerne være lærer på handelsskolen, og Alberte vil helst ende som politiker på Christiansborg. Tilsammen er de kobøjderpigerne Mams, og de er klar nu med sang nummer 9.